Allerede lige når du har fået sat dit kød over, så er det en god idé at starte med din grønlangkål, fordi at jo længere tid den får, jo mere smag kommer der i. Men op i en lille gryde, eller stor gryde, hvis I er mange mennesker, og så tilsæt lidt fløde. Der skal ikke være sådan sindssygt meget, cirka halvt op på det nederste lag her, til at starte med. Og så riv noget muskatnød ud over, og så bare lad det stå ved helt svag varme, imens du venter på alle de andre ting også. Og så kan du også tage en bouillonterning lige og smuldre ud i, så får du lidt anden smag også. Og så skal der selvfølgelig også salt og peber i. Men når det har kogt lidt, så kan du hælde mere fløde i, lidt ad gangen, fordi det bliver mere og mere grødagtigt. Og når den er ved at være færdig, så kommer du lige lidt sukker i. Og så lige før serveringen, der kommer du også en klat smør i, og så skal den bare røres ud. Og så skal den lige have lov til at koge ordentligt igennem. Men svag varme igennem det hele, og så til sidst, så kan du lige give den lidt mere varme. Man kan eventuelt også bruge lidt af kogelagen fra hamburgeren, hvis det er det, man laver, eller hvis du har stegt en steg i ovnen, så kan du også bruge det til at komme i. Så er der sådan set bare tilbage at anrette den. Og du kan følge nogle af linkene, der kommer her i slutningen af videoen til, hvad for noget kød, der er godt til. Og selvfølgelig også til brune kartofler. Så velbekomme.